I denne film, der skal vi løse den opgave, der er herovre, hvor vi skal finde højden af en skorsten, og det skal vi gøre ved hjælp af GeoGebra. Så det jeg vil vise jer, det er, hvordan vi kan løse opgaven med de værktøjer, vi har til rådighed i GeoGebra. Den her opgave, den kan minde lidt om noget af det, I skal lave i jeres tirsdagsopgave, og kan derfor være god at se igennem. Det vi altså skal finde ud af, det er, hvor høj skorstenen er. Det første vi gør, det er at tegne den her grundlinje ind, som der er på 9 meter. Og vi tegner i målestoksforholdet 1 til 100, så derfor skal vi altså lave et stykke, der er 9 cm. Vi tager det værktøj, der hedder linjestykke med en given længde, altså hvor vi kan bestemme helt præcis, hvor lang linjestykket skal være. Så står det her, hvor vi skal klikke på et punkt og skrive linjestykkets længde. Vi placerer punktet i 0,0 og skriver 9 og trykker OK. Så har vi altså et linjestykke svarende til 9 meter hernede. Så kan vi se herovre, der er en vinkel på 72, og det skal vi også tegne ind. Så vi vælger det værktøj her, der hedder vinkel med given størrelse. Så skriver den klik på et punkt på det ene vinkelben på vinkelspids og angiv vinkelens størrelse. Vi klikker så på det ene punkt, der er på vinkelben, og vi klikker på den vinkelspids. Vi vil gerne have vinklen til at gå herudfra. Så vil vi gerne have 72 grader. Det er det, der står hernede i opgaven. Og vi vil gerne have den til at gå med uret rundt. Så trykker vi OK. Og den markerer så hernede, hvad der svarer til 72, også ud på det punkt. Det næste vi gør nu, det er så at tage en linje gennem to punkter. Så siger den, at vi skal klikke på to punkter. Vi klikker på det punkt, som markerer vinklen, og vi klikker hernede i vinkelspidsen. Vi har nu fået tegnet en lang, fin linje, og vi kan lige formindske, så vi kan se, hvor lang linjen den går ud. Og vi skubber lige lidt i tegnefladen, så vi lidt bedre kan se det. Og vi kan så se heroppe, hvor at der sker linjen altså med y-aksen, og det er det punkt, vi gerne vil finde. Så vi siger så skæring mellem to objekter. Så siger den klik på to objekter hver for sig, eller på deres skæring. Så vi kan altså klikke der, og så kan vi klikke på y-aksen, og så ligger den punktet C, som står her, at det er skæringen mellem B og y-aksen. Nu tager vi så det værktøj, der hedder, at vi laver et linjestykke mellem to punkter. Vi laver også et linjestykke fra C til A, som svarer til skorstenens højde. Det vi nu skal finde ud af, det er lige præcis, hvor langt det her linjestykke er, for så ved vi også, hvor høj skorstenen er. Det gør vi ved at sige længde, og så siger den, at vi skal klikke på to punkter, eller punkt og linje. Så vi klikker på C og på A, og får også et resultat her, så vi lige flytter lidt ud, så det er lidt lettere at se. Vi flytter det herud. Ja. Som er 27,7. Det vil sige, at på tegningen, der er skorstenen 27,7 cm højt, og i virkeligheden, der vil det svare til 27,7 meter højt. Og det er altså sådan, man kan finde den her opgave ved hjælp af de her værktøjer.